Er I gang, Emil? Emil! Så vi laver lige lidt reality. Det vi laver nu, det er reality-tv-agtigt. Noget, hvor vi skal se, hvad vi laver til den her Snapsegata Volume 1. Okay, vi er nu kommet hjem til Emil, og vi er sådan lidt ædru. Vi har det meget sjovt, vi spiller Trackmania. Noget nyt? Nej. Jeg har lige vundet over Martin igen. Jeg bliver jo champ, det ved du jo godt. Jeg kan se lidt ind i fremtiden. Ja. Man kan ikke få dit hoved. Okay. Her, dag 1 hos Emil. Det er et pissehyggeligt sted. Der ligger døde dyr på gulvet. Der ligger døde mennesker. Der ligger døde dyr igen. Så ligger der også døde dyr. Men vi laver en konkurrence, og Alexander, eller The Conqueror, han tror hele tiden, han kan vinde. Og han er begyndt at råbe og skrige. Han laver flikflak og Lacroix, eller Lauke. Han har givet sig selv en Olfert, og så Emil, eller Ludvig, som han også bliver kaldt. Han har ikke gjort noget. Men ja, og altså Lauke, han er bare totalt sådan, altså det er bare som om han ikke ved det her. Jeg føler bare, at jeg er den eneste, der rigtig gerne vil vinde det her. Ja. Og vi har de 3 bedste dansere her. Lauke gør det. Ja, right. Så sagde Beyoncé, fordi jeg er med den. Ja, er I klar? Ja. Altså, mit umiddelbart faktisk indtryk af dem, det er som gæster, og jeg er vært. Det ved jeg sgu ikke. Jo, de der er okay flinke, men altså, de er allerede jacket min computer, og de tæver mig fuldstændig i Trackmania, hvilket jeg synes er lidt tarveligt, når det er mig, der er vært. Ja, okay, de gav mig en iste, det er fair nok. Alexander har også lovet mig en øl senere. Han skulle faktisk også fast i lavsboller. Den fik jeg aldrig givet, det må vi lige minde over. Det er meget godt, at have en video på dagbog til, og jeg mener som det. Ellers, jeg ved ikke, jeg har store forventninger til den her aften. Det har jeg virkelig. Sorry. Grunden til, at vi er her, det er sådan en mulat af en kombination af at hygge os, og så egentlig en tredimensionel mulat af at hygge os, og så spille det usynlige spil Trackmania. Og samtidig så lave en relativt seriøs dokumentar om alexandrismen. Så det er jo veldig spændende. Vi snakkes ved senere. Free shake! Det er godt, mand. Okay, vi tager den om igen. Fuck, hvor er det sygt. Hvad gjorde det? Så afsted må man nu. Det var helt dag. Ja, vel det. Undskyld, Emil. Ja, det går nok. Du må købe ham en ny. Er det på stykker? Dysh! Ej! Vin. Yes, så er jeg her igen. Jeg synes faktisk, de er ved at komme lidt på nerverne. Jeg startede faktisk allerede med, at da min far kom, så satte de sig bare ind i bilen, så måtte jeg cykle hele vejen hjem. Sindssygt. Og så også... Så tror jeg, at Lauke, han har et eller andet kørende med Magnus, fordi de skriver hele tiden sammen. Jeg tror, det er noget dirty talk. Og jeg siger det til nogen, men må ikke der er kommet et par kommentarer på Laukes Facebook, fordi vi har leget lidt med den. Det synes jeg er for sent. Han er meget fin. Yes. Ja. Og jeg lukker nu. Vi skal lidt i andre kamp. Ja. Okay, hej igen. Nu er Magnus stadig kommet nu, men vi har det meget sjovt. Vi spiller lidt Trackmania stadig. Vi har fået lidt mere at drikke, og det er faktisk rimelig sjovt. Martin, han har faktisk lige kysset Lauke. Det er lidt næstigt. Jeg forstår ikke rigtig, hvorfor de gjorde det, men det var meget sjovt at kigge på.
da Lauke ikke rigtig vidste, at Martin gerne ville kysse med ham, så var Lauke lidt uforberedt. Og han slog lige Martin lidt, som så slog igen, men ramte Emil i stedet for. Men hvad sker der ellers? Altså der er kommet nogen forbi, som jeg ikke kender, men det er åbenbart nogen, som Martin kender, fra hans gamle klasse eller sådan noget. Og de ville så gerne have noget af det, vi har købt, og så gad vi så give dem det, og så er de så taget Lauke til fange, og sagde, at de ikke vil udlevere ham, med mindre at de får alt vores sprut. Som om vi afleverer det, men det er jo bare Lauke. Men altså... stor bold. Så skal der ikke noget Magnus kommer lige, vi skal til at spise. Jeg skal på toilettet. By the way, vi mangler stadig Magnus lidt til. Måske lidt svin. Det ved jeg ikke. Så var der. Nå, vi skal i hvert fald ikke med raptekst, fordi nu er jeg ved at rap til lige at blive inspireret. Og så... Det skal godt blive bedst godt. Hell yeah. På YouTube, der er slet. Altså, det er som et generalforsamlingsstil. Vi står som en sikkerheds. Og så er det her. Vi kan lave Soulja Boy, det kan vi finde ud af. Det er lidt mere mandigt. Lauke, ja. Jeg synes måske, vi skulle snakke om din Trackmania-afhængighed. Vil du snakke om det lidt? Jeg blev til at... Jeg kunne det ikke. Ja, det er jo. Jeg ved ikke, hvor det er Alexander, der har drømt FCGA til det. Ja, det er noget lort. Så jeg synes, at Alexander, der var slænger længere nede. Simpelt. Så du har ved at sove derinde? Ja, så faktisk. Jeg var undskyld. Han lå. Det er også ham. Hvis jeg sover, så tegner vi på Ventus. Eller sol. Eller sol. Ej, det skal være den der. Nej, det skal være den der, Magnus. Hvad skal jeg sige? Vi er ædru endnu. Vi har ikke rigtig drukket noget. Vi har drukket noget iste, vi spiser noget slik inden Magnus kommer. Vi spiser alt hans slik inden Magnus kommer. Vi gider ikke vente på Magnus. Han kunne bare komme til tiden for helvede. Så har jeg også kigget på. Ja, det er det. Ja. Hey, damer. Hold kæft for det. Det er ikke mere, vi skal sige, put your hands up. put your hands up. Og så kører ned. Jo, og så kører ned. Okay. Så langt er vi nået. Okay, er I klar? Okay. 3, 4. Det er en SNL-sang. Vi skal til at skrive vores sang, nu Magnus kommer endelig. Og vi er snapsegatter. Og de andre tosser vil ikke drikke snaps. Jeg fatter natter. Ikke en skid. Nå, men for det andet, så er Martin, han er begyndt nu at smide tøjet. Det er sådan lidt ulækkert. Jeg tror snart, vi sender ham hjem, han er ved at blive lidt fuld. Lauke, han bliver bare ved med at spille til hjemme, altså Trackmania, vores nationale sport, vi skal snart starte på vores turnering og sådan. Så. Ja. Så Emil, han har... Ej, det er for lidt. Lad os nu se, hvad der sker. Vi skal lave en sang her på et tidspunkt. Nu har vi bare sjov. Kan vi jo ikke. Det der stopper, så kan...